Hvad så sammen, det er ikke Nox her, og i dag der sidder vi og spiller lidt for Mind Life. Jeg har ikke spillet den i noget tid, og jeg har sådan overhovedet ikke optaget noget i noget tid, og eller jeg har ikke optaget noget overhovedet, sådan noget rigtig gameplay i noget tid, så jeg håber, at I kan lide den her video, og hvis I kan lide, så gå ned og smide et like. Vi har fået sindssyge likes for lige for tiden, og det er virkelig sindssygt, drenge, sådan virkelig, virkelig, virkelig sindssygt. Jeg har fået sådan 200 likes på mine sidste to videoer, 220 plus. Det er fuldkommen sindssygt, så hvis jeg kan ramme 150 likes, så vil det være mega sindssygt. Nå. Anyways, vi sidder inde på Minerlife, og jeg har fået min mikrofon til at duge igen. Der var noget, der flækkede af og sådan noget, så nu virker den. Så jeg tænker, at vi skal overtage vores kit, for dem har jeg nemlig ikke taget. Og jeg kan se her, der er kommet sådan noget. Et maleri, eller hvad fanden, en plakat, eller hvad man skal kalde det. Hvad står der? Vil du gerne have en julegave hver dag hele julen? Vi lancerer nu vores helt nye julekalender, 225 kroner. Og det kan man så købe på skrådstrejkvej. Det kunne være, at jeg skulle købe det der, så jeg kan sidde og lave en julekalender ud af det. Hvis jeg har det, så kunne jeg skrive en kommentar, hvis I gerne vil have det, fordi så vil jeg helt klart lave det. Der er mange, der har sagt, at de rigtig gerne vil se det her, så jeg vil sgu lige optage det. Jeg har ikke så mange penge, heller på grund af, at jeg brugte dem alle sammen på ham der nøglemand. Det er du ikke så godt, men sådan er det nogle gange. Så jeg tænker, at vi tager mine kits. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er det, der er nogen, der droppede mig. Det giver jeg sgu ikke af. Men jeg har alle de kits her, jeg kan tage dem alle sammen. Kit Elite, tager vi også lige Kit Wild og Kit Epic. Og så skriver vi skråstreg selv. Så har jeg alle mulige stof her, en guldnøgle, og så kan vi tage spagkættet, og vi kan tage lukskættet. Og så har vi nogle guldnøgler her, vi kan bruge. Og i dag, der skal vi faktisk pranke MC Kit på grund af, jeg så hans video. Den lille bip, han sagde i sin video, at han prøvede at prank, jeg gik ham til, og så sagde han, jeg skulle prank noget, så nu skal han lige for sådan noget, men der er ikke nogen, der skal sige til mig, eller nogen, der skal prøve at prank mig, så jeg skal selvfølgelig prank MC Kit på, når han prøver at prank mig, og nu er han ikke inden, tror jeg, så det er fantastisk, det er det bedste tidspunkt, så lad os lige få åbent dem her. 5 milliarder, det var godt. 2 milliarder, og 2 milliarder, det var rigtig, rigtig godt. Nu har vi 9,1 milliarder, det var faktisk rigtig, rigtig, rigtig godt, og vi har en masse pickaxes, så jeg tænker lige, at vi går herover en tur og lægger alt det andet, vi kan. Og så tager vi maden med os igen. Så jeg tænker lidt, jeg har set på kits, hvor er det henne? Hvor er maden? Jeg havde ikke noget mad? Nu er det allerede der, lige meget. Men jeg skal simpelthen prank, jeg skal faktisk lige vise jer noget på mit eget plot, inden vi går ind og pranker kit. Fordi jeg har nemlig, det er sådan en shop, jeg ikke har fået virkelig nu, der står autofuse. Der er aber, der er abe. Der skal så stå abe, der har overtaget butikken, men det er fint nok. Nu er ikke så gud, køb min shop, hvis du køber, er du sej. Okay, nå. Så jeg kan stadig skrive skrådstreg fly. Jeg rykker mig lige lidt fra mikrofonen, når jeg skal skrive. Åh, det var da meget pænt det derovre. Nå. Så har jeg fået sådan en mine her, eller ikke fået sådan en mine her, kan man sige, hvor du kan få lapis i, og lapis det sælger du for, eller kan du sælge for rigtig meget, så ligesom jeg kan finde noget lapis. Der er lapis i, det plejer jeg ikke, og så svært at finde. Jo, der er det. Se, så er der lige sådan to stykker. Det kan du sælge for rigtig meget lapis i, hvis du skal. Hvis du skaffer lapis, så kan du sælge for lapis for rigtig meget. Du kan se der, jeg havde 28 lapis blocks, og det fik jeg altså alligevel over meget 2 millioner for, eller sådan noget. Jeg kigger ikke lige ordentligt efter, men jeg skal sige, hvad har jeg? Jeg har nogle chapels og sådan lidt, men det er overhovedet ikke det. Men jeg har fået sådan en mine her, og det er faktisk, den er fed, så kan jeg sidde og bruge den her sted for, den er faktisk rigtig god. Men nu til det, vi skulle med den her episode her. Vi skal prank MC Kit Pro. Og hvad var det, der er sket der? Der er lige en, der købte det lige ved rang GG. Men vi skal prank ham, og jeg har set det i hans video, hvor han sad og byggede et eller andet. Så lad os lige tage vores blog så. Men han var i gang med at bygge et eller andet kit, ja han var. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad det. Jo, det var til, hvad det hedder. Hans mine, der har han bygget noget udenom. Så jeg tænker, nu kunne jeg lidt, nu kunne I nok. Så jeg tænker lige, at vi går over til min tur til Kitbo. Han er ikke inde, vel? Er han? Nej, det er han ikke. Plus admin, jeg har been teleported. Are you kidding me? Are you kidding me? MC Kit Pro, are you fucking kidding me? Han har addet mig til hans plot, fordi jeg bad ham om det for noget tid siden. Men nu har han fjernet mig igen. Han vidste sikkert godt, at jeg begyndte at prank ham. Den lille. Ej. Så det var så flot. Det var så en mislykket prank. Ja. Drenge, det. Tak MC Kit Pro for at fjerne mig igen. Jeg ved ikke, om det er, fordi han skal være online, før jeg kan gøre det. Pish, jeg vil ellers have lagt blocks rundt om hele hans hus her.
Ej, det er lidt noget lort. Nå, så må vi jo så gå til spawn en gang her. Så vi ser, om vi kan få en jackpot her. Det var da lidt nederen, Kid Perk. Jeg havde regnet med, at... Nå, det ville han åbenbart ikke være med til. Så køber jeg bare nøgler for hele lortet, og så ser vi, hvad jeg får. 36 nøgler, så skal vi også have en jackpot. Vi skal have en jackpot på 5 milliarder. Nu kom så 5 milliarder digits jackpotten. Kom så med jackpotten. Jeg har ikke åbnet sådan noget rigtig godt endnu. Ej. Kom nu med noget godt. Kom nu. Nej, jeg fik kun 1 milliard der. Det var ikke godt nok. Jeg har 1 milliard mere. 500.000. 500 millioner, 500 millioner, 5.000, ja, jeg kan ikke, 1 milliard, kom så, vi skal have profit, jeg kan ikke klikke på den her, kom nu, 1 milliard igen, 500, ja, ingen jackpot, rip drenge, det var, vi fik, der var en, der droppede mig en tilbage pickaxe, en white pickaxe, det var da dejligt nok. 7,2 milliarder, det er egentlig okay, så jeg tænker egentlig bare, at vi ranker op for det. Så lad os skrive rank op. Rank op til N. Nå, jeg kan ranke op igen, hvis. Jeg ranker igen. Nå, der har jeg ikke råd med. Der mangler 1,3 milliarder. Så jeg ved faktisk ikke. Nu skal folk ikke i. Så lad os prøve at gå til warp. Jeg ved ikke, om det er det er langt nok, fordi jeg har en masse penge, men jeg kommer til at bruge dem. Jeg brugte for mange af dem på noget X-Skull, aka de keys der. Og jeg har en Explosion Pickaxe, men jeg ved faktisk ikke, om det her, det er, den her mine, den er bedre end Epic Mine, eller Epic, ja, Epic Mine. Jeg kan lige bruge det her også. Warp. Epic. Ej, hvor er det ærgerligt. Jeg ville så gerne have pranket Kid, og nu har han bare totalt trollet. Nå, sådan er det jo. Så må vi gøre det en anden dag, så Kid, hvis du ser den her, så... Det er ikke så godt, fordi så prøvede jeg på det, og så mislykkede det, og så... Ej, det er ikke godt der, drenge. Hvis han ser den her video, så er vi jo færdige. For satan. Ja, det skal sgu nok gå. Men ja. Der er ikke sådan rigtig mere at snakke om. Nu har Kid jo ødelagt videoen, så... Nu, hvis I stadig er i videoen, så går I ind og skriver hashtag. Nej, så skriver I ned i kommentaren, hashtag Kid er dum. Fordi det er ham, der har gjort sådan, at vi kunne komme i dag, så det er lidt nederen, Kid. Hvis du ser den her video, så skal du... Lad være med det lort, fordi det er fandme ikke i orden. Så har jeg lige set frem til alt det her, og så gør han bare, så vi kan. Men har vi noget andet, vi kan? Vi kan gå ind, vi kan faktisk lige tage plot home her engang. Og se, vi... Der er en Rasmus-person der. Hej! Vil du have en... Vil du have en Span White Pickaxe og noget Digia? Ah! Vil du have det? Værsgo. Det var så let. Kan også lige have en god start, kan man sige, men... Ja, der er ikke sådan rigtig mere end den episode, når Kid har ødelagt det hele. Ja, så det er jo flot, Kid. Tak, Kid. Tak fordi, at, tak fordi I har set med, drenge og piger. Der var ikke så rigtig meget, der skete i den her episode. Det er en chill episode, og så bare for at fortælle jer, at min mikrofon den er tilbage nu, så jeg kan recorde gameplay. Så der kommer også snart en battle arm video ud, snart, drenge og piger. Så hvis I kunne lide den her video, husk at smide et like og skrive en kommentar omkring, hvad I synes om den her video. Om jeg skal lave flere episoder af den her. Og husk at skrive hashtag Kid er dum. Jeg vil ikke se nogen kommentarer, hvor der står hashtag no ikke så dum, fordi det var helt var Kids fejl, så... Men vi bare venter, dreng. Vi comebacker med et eller andet. Når han skal være sådan der, så comebacker vi med et eller andet sygt. Så vi skal lave en prank mod ham igen. Men mange tak, fordi I gør så med.